ind under. Ind duellen. Fast på den bold. Kom op. Her, bagfra. Og så er vi der. Ja. Kom i gang. Vi er i gang igen. Placerer klar for ved siden af hinanden. Spil, sig noget ind i midten. Sig nu noget ind i midten til her. Line! Graver, vi skal lige have benene i gang, og så overlige pres. Lunde rundt, kom nu. Lige have styr på det. Inden gas! Så skal vi dybt! Vi skal bare afsted til jer! Ellers for meget for lidt! Nu! Kom med. Julia! Kom nu! Hey, Grønne! Jeg er fuld på pausen nu! Kom nu, så vi op i os selv! Ind og find, på plads, kom ind hver! Tine er fri bagerste, ja, sådan der! Hurtigt op, hva'? Tag en mere ud, mange med ud! Spille! Pau! Jeg er godt, Jenny! Med ud, ikke Buse, lad være Buse! Kom i gear, hæng Grønne, kom nu! Nej, det er bakken! Det er bakken! Kom nu for fanden da. Hvis du udstrækker hjørnet, så går man sådan her, man kører. Fald ned, Signe, fald ned og få kuglen eventuelt. Ellers lægger vi det op. Sig noget, Karo! Videre, Meline, videre, Meline! Arbejde hold! Videre, kom videre! Karo! Du har kaldt på den derovre, ikke også? Ja! Kom! Sig noget bagfra! Kom, Signe! Kom, Karo! Signe og Karo, kom!
Ind over overlæggeren, ind under overlæggeren. Her! Og vi skal tid til at komme på plads. Nu skal vi lige i gang og have en grønne, ikke? Kom nu! Super, det der. Hvad er det, hun har nu? Hvad skal vi så? Kom op! Line! Vær klar til falde, vær klar til at falde! Fald nu derovre, bro! Og til jer! Op! Kom nu op! Sådan, ind i det! Spil, Tino! Af, Tino! Og så er der spil! Hyp op! Slå den nu! Vend rundt, jeg har tid til det. Lad læg, bro. Vend rundt. Hold, så hygge om nærmeste, så vi fylder noget. Og de må ikke spille kort. Kom nu skal vi vinde den bold. Fald ind under, ind i bolden. Kom nu der. Kom. Kom ind. Ind i bold. Kom ind. Yes. Hey! Og på anden bold er klar. Vi skal ind og vinde anden bolden. Og til jer også. Ind og vinde anden bolden. Kom nu derind. Godt spillet, ikke? Fald. Godt klar. Din har været igen. Din roligt. Spil. Klar, du må rigtig gerne kalde dig ind. Din er alene. Hvem er det? På bold. Kom ind. Åh, nu er det.
Diagonal på gas, også Jordan. Han noget gas i afleveringen, klar. Og spark igennem. Sig noget, Heskær. Heskær. Godt hold. Stærk hold. Alene, vent. Power Malene. Masser af rum her, så for helvede da. Ja, selvfølgelig, Dine. Ja. Okay. Det går det, Annie, det går. Især når der er ryggen på. Var det for det herinde? Aftaler. Jeg er lidt fremmedskær. Der skal også være en til Signe. Vi behøver ikke. Det står 2 midtstopper og ikke har nogen. Og så er vi de defensive dernede. Sådan der. Løs det bedre. Alene. 4. Vi har det op nu. Du må gerne vinde den der. Anden bolde. Kom nu. Alene. Spil den. De tror, det var på det hold. Der var dig. Kom ind i det. Der, godt det her. Ja, kom nu ind i de bolde. Kom nu, Julie. Den er forbi. Tak til jer. Vi skal til jer. Ellen, for 4 minutter. Gas. Spil bare hold, spil bare i andre, ja. Melding på den, Janni. Kom igen. Go. Aline! Kom igen. God tur, Aline. Der er klar. Faldgav. Godt, Dine. Godt pres. Bare hold inde på det. Op. Kom nu. Alene? Meter. Tag over. Uden ærke. Opad. Hold. Fyld nu noget, hold. Hey, vi skal arbejde! Der skal ikke være 4-5, der står heroppe og kigger! Der skal komme i gang med at løbe! Ind og fyld noget. Opmærksom i. Og så, meter. Og selv. Så, Bro. Så, lad være at buse. Og tilbage. Vi skal have hyper med det hold ind her, altså Løbter skal med. Vi hænger 4 her. Ja, men ikke nu jo. Det er jo i returen. Vi hænger 4 her. Så vi kan løse bedre.
Længere op. Kom! Gas! Kom igen, spille! På plads! Brug nu tiden! Hold stop! Brug tiden! Så kom på plads! Linjedommer næste gang! Næste gang! Kom igen videre, vi kommer til chancerne videre, gas! Videre! Đâu, vì duel là xin nó xoay nó này nó. Đi nó đó, này. Vind nu den bold her, Eller vi skal have den ud, den er ikke. Kom ind, Ino. Dommer. Sidste først. Hygum kommer en tur. Holst bliver permanent på top, ikke? Ellen kommer ind bag dig. Ida, prøv lige at kigge her. Nej, vil du vente? Nej, højre. Ingeberg, du bliver vente. I mave eller hoved? Helt skilt. Ida. Han har fået den. Du får sgu nogle knups der, hva'? Kæmpe fantastisk. Så skulle han på, så tror jeg, Og vi er i gang igen, kom on! Så skulle vi justere bagud, kom, det er lidt frem. Godt hold, yes! Bolden, kom ind i det. Fint, tager den derfra. Godt klar, igen, kom op i duel her. Sådan der, tak. Rigtig godt. Prøv ikke at være for defensiv, Ellen. Hold dig oppe, du kan altid falde ned. Op, der skal være, Janni, op. Efter en duel, bold, ja. Og så er vi der, Natasha. Hvor kæmpe, Natasha. Vi løste bolden. Nej! Kom igen, vi skal have frispark over, Grav, videre. Godt, Tobi. Op og holde Signe, op. Ind på plads, Grav. Rigtig, Natasha. Vind det. Rigtig. Den lever. Kom nu! Alene! En fodbold! Vent der!
Kunne du med lige med, Signe? Janni! Svende! Hey! Spil bare El med. Tag den klar. Tag den klar. Tag den klar. Tag den. El! Spil! El! Bliv nu om bolden! Bliv nu om bolden! Vent der! El! Bare bed om bolden, ikke også? Ja, med den før. Du skal have den, så har vi sgu nok for længe. Ja. Ikke fløjte sit gang dommer, eller hvad? Ikke, ligger ned. Hånden på bolden, dommer. Op! Spil videre, Pia! Hold, bliv ved, hold. Bliv ved. Ind under! Ind under, Signe! Ind under! Så fint overbrug. Og det er fint. Lige kan skåre, vi har styr på det. Hvem er her? Kom on! Den er ikke bare kav! Flyv op, gas. Vi skal ikke begynde at gå ned. Kom nu. Ikke buse. Ikke længere ud, Gav. Vi skal komme ind lidt. Så skal du være i boks. Længere ind. Hej, Signe, så kalder du den ikke i år. Så skal vi have klar over, eller flere over. Klar at sige noget. Spil. Godt, El. Aline. Spil fodbold. Kom med dig ind, Aline. Sig noget, Aline. Yes, Aline. Genpres. Ja, godt, Aline. Nå, den klar. Kom. Rolig balance til jer, med over til jer. Søg! Kom nu! Kommunikér bagfra, godt Gav, højre klar, sådan der, stærk Pia. Og nærmest hold, så vi fylder noget lige præcis. Hey! Rolig Pia. Godt arbejde der, Pia. Jeg siger, når vi har det med bolden herover, så må du gerne se, de vender den i bagkæden igen. Så søg ind til nærmeste midterforsvar. Lad bakken stå, søg ind, ikke op? Læg op, hvis vi er i tvivl. Og gerne bredt i banen. Sådan. Sådan dernede, hvor vi fylder noget godt, Ellen, fint. Lad være med at kigge for meget på manden, bare vi holder positionen. Tak, Signe, vi vinder en bold. Godt, det der. Kom videre. Arbejd på det. Rolig hold. Tænk nu over, vi ikke har for mange af dem der. Og vi bliver tvunget lange. Sådan der.
Vent. Kom nu! Vand, ja! Rolig klar. Sig noget til det, Kav. Lad os få en god vist. Ind i det. Ja, lad læg. Rolig, kig på kuglen. Og vi skal ikke for langt ind, Kav. Hold det ude. Ligesom hjørne, vi skal have nogen ind ad dække. Hold med hjem. Kom. Du har yderst hold. Vi skal med dig ind, klar. Følg manden til den er afkliret. Kom med dig ind. Hold skal ned. Ellen skal i opsamling. Brav og Signe, der er fri. Resten i hver. Signe skal ikke have. Tid til at komme på plads. Rolig hold. Det stående hold. Vinder hold. Hvor du fylder noget. Læg. På plads. Der er i feltet, Kav ved indlæg. Kav skal i feltet ved indlæg. Sådan der. En buse. Stå. Stå, Janni. Havren! Emma. Ingeberg. Ja, hvad er der? Lidt over i modsat side, så bare herover. Mega smart, så du kan Kom nu, vi skal være der. Rolig. Vista hold, come on. Jeg tager, kan du lige det? Kom bare. Yes, præcis. Hold! Med, hold, med. Ida, Malene, kør i det. Genpres, kom op. Ja, fint, lige præcis, Elle. Allerede nu, så har vi styr på, hvem det er, der har her. Hvem følger med, hvem er inde under. Så I kunne stå og de ret lidt imod 2 forsvarsspillere. Janni. Super godt. Nu må vi lige komme Kom, Victoria. Kom. Alinebro. Kom op! Alinebro. Ja, okay. Godt, Gassi. Læg den op. Nærmeste hold. Kom over. Stærkt, Bro. Kom, Agne. Ikke for langt frem, klar. Bliv med at fokusere for meget på. Ja, sådan der. Ind under. Altid løb frem. Sådan der. Glimrende. Læg den op. Væk! Sig noget igen, bliver et spil i det. Ine! Find rum herinde! Ej, nu lår det ind. Ja! Sådan! Kom nu, Varne! Ellen! Fremragende, godt sparket ind!
God tur, Ellen. Godt spillet. Kommer en afslutning. Hold nu fast dernede. Hold nu fast. Snak til, Jan. Jeg nåede nu. Kom. Vi skal ikke slække nu, Bøjle. Hold nu dampen oppe. Klik, Malene! Okay. God tur, Gerti. Kom nu. Rolig. Du står det klar. Det er fint. Rolig. Godt arbejde, Malene. Hey! Så er det farvel og tak. Jeg kan ikke rette op på jeres fejl. Tag noget ansvar. Hvem skal trække ned? Jamen, vi spiller med 3, det har jeg sagt. Og lyt. Så kom videre, Bjørn. Vi er positiv energi, og så kommer vi i gang. Vær klar. Så høj, du kan gøre det, vi har. Kom nu. Signe. Rolig. Jeg skal have kuglen. Find rum herinde. Rolig, Signe. Signe Aabro. Bak op om Signe til her. Her, Manel. Rolig, der må ikke blive for langt. Hold! Vi må ikke blive trukket langt af. Ja, men så skal vi op alle sammen. Vi nu står det. Kom, Malene! Kom! Og det er det. Klar. Ja, det er det. Så skal du overholde, så må vi gerne. Vi er oppe nu. Kom op. Alene, kig op. Alene med det. Bliv ved, Pia, bliv ved. Hold tempo. Kom vej. Vi vil være spille. Sig noget klar. Holst. Er du ikke fri på den? Den Malene har, beder bolden. Spil, rolig. Sig noget Aabro. Ikke miste kuglen af spil. Bagud alene. Rolig. Find rum igen til jer. Ja, godt klar. Godt klar. Ja, det er godt det her, Pia. Bliv ved, Janni, bliv ved. Janni, bliv ved. Rigtig godt, Emilie. Bevæg. Emilie. Ja, rigtig, Emilie. Super godt. Spil, rolig, spil. Spil i midten. Spil om til jer. Læg det op, hvis vi er i tvivl. Kom til jer. Jamen, det sætter vi. Godt klar. Ja, klar. Alene, vent. Der er den spil. Sød. Står det klar, så klar, hvis du kan. Hvis du kan, klar. Rolig. Ned og få den, vil jeg sige det. Ned og få den, Kav. Omtanker hende er klar, hvis du får fuglen. Det sidste,
Vent. Kom nu, vi Du vil med at holde i kuglen, find rum, Ellen. Hårdt arbejde, Ellen. Ja, nemlig. Rigtig godt. Kom. Sådan, Emilie. Selvfølgelig. Ja, videre. Inde dommer, må jeg bytte? Ja, stop. Du bliver nødt til lige at få noget humør på Ja, igen, stop. Vi bytter. Jeg skal lige gå ind og tage noget ansvar, var det. Der står 10 piger rundt om jer, der stadigvæk gerne vil spille. Der er 5-10 minutter tilbage, så skal du udnytte det. Lad nu være med at stå og hænge. 0 stik, så får vi 2 mål. Det hjælper ikke, når I står og hænger. Så bliver det fast, Stine. Kom nu! Lægger vi det op ordentligt op for det. Vi vil. Stop det der. Super. Vi vil til at komme. Kom. Ja, nemlig. Alene. Sig noget, Ellen. Venter. Op og ned. Kom, Signe. Yes. Alinke, kom på plads. Vend til, vend. Øjne på bolden. Fald lidt klar. Og ind under, kom. Vend, kom, kigge. Kom videre. Og tempo, Pia! Så det er ikke Muse. Og ny situation. Men. Det er ikke den der. Så kan han dømme godt, at han vil holde sig sammen med. Hvis han så, hun har været røget helt inden lige for midt på selv. Så kan han da dømme der. Jeg kan ikke vente, til hun afslutter. Janni, kom nu! Kom med hende! Ja, fint. Kom igen! Læg det op, Janni! Signe er fri! Kom nu hurtigt! Katrine er fri! Resten i hver. Det er godt, Katrine. Du må også godt holde. Bliv derinde, Karo! Bliv derinde, Karo! Op og ned! Op og få de anden bolde! Kom nu! Arbejde på det! Sig noget klar, højre venstre! Sig noget, Signe! Inde af bro! Kom nu lige, Pia, vi er inde! Det er i gang af det sidste! Det er nu klar, op! Vi har det sluppet op nu, så vi får de anden bolde!
Op på holdet, så vi får anden bolde. Og spark igennem kur. Læg op, hvis vi er i tvivl. Og anden bolde, Ellen. Kom bare op. Kom bare. Videre, Katrine! Okay. Og vi skubber ind klar. Fremragende at spille fodbold. Ja, det er flot. Aline! Ja, Marlene! Helt op! Mod din egen venstre side, det du kan klare ind under til jer. Det jeg kan godt løbe med, hvis der er. Sådan der er lige præcis. Igen. Se. Ligesom hjørne! Ej, undskyld, nej! Bliv! Se her i opsamling, Katrine med derind. Marlene med derind. Vi må godt spille, hvis det er muligt. Jeg spiller om den til jer. Se her. Han bolde. Alene, snak om det. Sig noget, Kav. Spil. Kav, sig noget, Kav. God bold, søg det. Han bolde. Alene, snak om det. Vi skal arbejde! Elbo! Hold fast, Signe. Lidt. Nu! Alene. Der er klar! God tur, klar. Tag den lige for hende, Ellen. Tag den for hende. Sådan er stærk, Signe, og Dag, yes. Bare i duel, Signe ind under, fremragende. Stærk til jer. Og næste kom. Kom, gang med Tasha! Nej, det er der ikke. Det var om, klar. Og arbejdet over, Katrine. Det er bare på den hold. Yes, fint.
Og vind den derinde, bro. Det er klar. Altså på vandet. Ja, super godt, Victoria. Clear. Yes. Stå med dig, Mikke Buse. Stå herinde. Stå med hende. Line. Du har roligt. Ja, få den, Janni. Janni. Ja, alene, Janni. Og det er tvivl. Ja, gå roligt. Du har Karo med. Klar med. Ryk, spind. Spil rum, Ellen. Spil rum til jer. Også gerne spil rum, Katrine. Videre for den. Yes. Læg af. Arbejde godt. Gå videre, Ellen. Videre. Alene. Hej, Ellen står fint til og klar. Rigtig fint. Ja, det er ikke noget. Vi er nok klar. Kur med! Ja, roligt, vi er jo 4 dernede. Det skal vi kunne løse. Yes.